Hvad, skal vi spille, eller hvad? Jamen, vi sidder bare og venter med. Skal du være med til det? Du sidder ikke sammen med opsætter. Jeg kan det ikke, for jeg skal spise om et kvarter eller sådan noget. Kan du ikke være med på en ram? Ej, skal du ikke på et kvarter? Jo. Kan du ikke spise samtidig med det? Nej, for det tror jeg ikke. Heller ikke, hvis vi kilder lidt i din pussy juice. Nu kan jeg så ikke lægge den her video op. Du kan også lave, at man ikke må nakke folk, kan der har rustning på eller sådan noget. Ej, men Du jeg har kan siddet ikke... op til det, har du ikke? Det Ja, ved jeg jeg ikke, om jeg har. vidste det. Ja, jeg vidste det, mand. Hvad nu? Jeg blev siddet op til os. Fuck. Sidder du op til os?